står man i den ulykkelige situation, at man har mistet en ægtefælle. Ved en ulykke har man mulighed for at få det, vi kalder forsørgelseserstatning. Som efterlevende ægtefælle eller samlever kan man få det, vi kalder forsørgelseserstatning, rimelige udgifter til begravelse eller overgangsbeløb. Forsørgelseserstatningen vil udgøre 30% af den erstatning, den afdøde vil have modtaget ved fuld tab af erhvervsevne. Overgangsbeløb er et fastsat beløb, som man kan modtage som efterlevende ægtefæller eller samlever. Overgangsbeløb skal dække udgifter til begravelse, flytning eller andet. Hvis det er børn, der er blevet efterladt og er blevet forsørget af den afdøde, har børnene ligeledes mulighed for at få forsørgelseserstatning. Børnenes forsørgelseserstatning vil blive beregnet på baggrund af satser og regler, der gælder i børnebidragssager. Har man spørgsmål til at modtage forsørgelseserstatning, enten som efterlevende ægtefælle, samlever eller barn, er man velkommen til at tage kontakt til os.